Hej, jeg hedder Søren Nielsen. Jeg er guitarist og sanger, og jeg tager ud og spiller til alle mulige slags fester og på bar, restauranter og lige hvad det skulle være til. I videoen her kan du høre forskellige sange, jeg spiller, så du kan danne dig et overblik over, hvad det er, der sker. Så tøv ikke med at have kontakt. Jeg er altid frisk på at komme ud og spille til dit arrangement. Nu hvor du har brændt mig, nu hvor du har smidt mig væk, nu hvor du har stukket mig ned bagfra, har du det godt så, og er du glad igen? Tag mig med til dit drømmeland, der hvor man kan drømme. Tag mig med ud i verdens larm, der hvor man kan larme. Tag mig med til Joanna, tag mig med, tag mig med, tag. Der var fire på en cykel på Jyllingevej, Viggo, Mohammed, Jørgen og Kai. Det var nat, og klokken slog 12, da de blev standset af en bondeknold. Det var den flinke politibetjent, som sagde, det kan I ikke.